Siret er en kvinde fra den akademiske overklasse. Det er god smag, det er lækre råvarer, det er pæne lamper, ikke for meget. Det hele er velholdt og vidunderligt og sådan radikalt. Undskyld, jeg kunne ikke slippe sted før nu. Det er fint. Hey. Skal vi hjælpe med noget, eller kan jeg nå at skifte? Du kan ikke skifte, så jeg godt ud. Hvordan pokker han, man gør det her? Er du ikke sød at ryge under, Emil? Jamen, det er fordi, du skal starte hernede fra. Og hun har så mødt denne her mand, som Ulrik Thomsen spiller, tidligt i livet, og har mødt sådan en, der kommer fra en lidt anden klasse. Og jeg tror, det eneste lille bitte oprør, der ligger i side, det er, at hun har giftet sig med en fra en lidt anden klasse end hende selv. Og det siges, at han havde meget humor og var rigtig sjov dengang. Det ser vi jo ikke rigtigt i filmen, kan man sige. Men der må jo have været et eller andet, siden de har fået så fornuftig og skøn en datter, og der må have været noget varme til stede på et eller andet tidspunkt. Sige det? Ja, jeg kunne ikke snakke, nu skal jeg. Jeg er så træt. Jeg kan ikke sove. Skal jeg hente en sovepil til dig? Ja, gider du det? Selvfølgelig. Så er spørgsmålet, hvad der får Michael til at blive sindssyg. I mine øjne så er det noget latent, der har ligget i ham altid. Og han egentlig bare søger et slags afslag og et slags nej hos Siri for at få lov til at flippe ud. Udefra kan jeg godt se, at nogle af de ting, hun ligesom siger, kan virke kvælende og klaustrofobisk. Men inden i mig selv har jeg også den tanke, der hedder, jamen, hvorfor bliver de så ikke bare skilt? Godmorgen. Hej, skat. Hej. Har du været ude i ro? Nej, jeg kom bare lige forbi for at sige hej. Nå, hvor hyggeligt. Ja. Jeg tænkte på, om I kunne gøre mig en tjeneste. At passe selv med i weekend. Jo, det kan vi sagtens. Så kunne vi to tage et sted hen alene? Bare dig og mig? Den her weekend? Ja. Jeg har da lige tænkt på at tage ned og besøge mor. Nå? Hvornår du besluttet dig for det? Jamen, det er noget, jeg skulle have gjort i lang tid. Altså, jeg ved ikke, hvor lang tid jeg har hende mere. Altså. Det er du da ikke sagt noget om. Når vores hovedkarakter her får at vide, at det er placebo, han har taget, og har gjort alle de her ting i lykkepillens navn, så er det selvfølgelig et chok for publikum, og det er selvfølgelig også et chok for Michael, men han ændrer sig jo ikke. Altså, ligesom jeg synes, at hans kone er en dårlig undskyldning for at hans flippen ud, synes jeg også, at hans piller er det. Altså, for mig er det et billede af en mand, der ikke har taget sit liv alvorligt i alt for lang tid, og åbenbart har en masse traumer, der banker på. Og han må virkelig have levet i en døs indtil det her tidspunkt. Så vi flytte køkkenet ovenpå. Ja. Altså, vi bygger et nyt, ikke? Mm-hmm. Jamen, altså, vi er jo lige ved at gøre med den store ombygning her, så vi skal godt tage det hele med. Han er mærkelig fra filmen starter, så vi får aldrig rigtig set, hvad han var, da han ikke var mærkelig. Og det er jo også lidt sygt ved hende her karakter, at hun ikke ser det. At hun ikke sådan vågner op og siger, prøv at høre, du sidder og falder i søvn til en middag med dine kolleger. Det kan simpelthen ikke acceptere, hvor what's going on. Så hun lever jo også på en la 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 la. Alting er, som det plejer. Jeg læste i øvrigt en rapport om gensplejsede kartofler. Det er en rapport, vi har fået fra Skotland, og de er i gang med nogle forsøg. De bruger nogle af generne fra artiskokker, som de så bruger ind i kartofler. Ja, så jeg har lavet den her film, fordi jeg som sagt har kendt Christian Levering personligt i over 20 år, tror jeg. Sådan perifert og lidt tættere og lidt perifert. Han bor jo i udlandet og sådan noget. Så han var en af de meget få, der dengang, hvor jeg søgte ind på en teaterskole 50 gange, troede på, at det nok skulle blive til noget. Og så går der de her yderligere 10 år, og så ringer han så og siger, jeg har lavet en film, jeg gerne vil lave. Og så bliver jeg jo lykkelig. Altså, det var nærmest ligegyldigt, hvad han havde bedt mig om, så har jeg sagt ja, fordi jeg føler, at der er sådan en connection. Så læser manuskriptet, som jeg sådan, lige de der første versioner, jeg læste, lignede sådan Straw Dogs og noget Haneke og noget virkelig brutalt og råt. Og jeg var sådan lidt anderledes karakter i starten. Jeg var meget mimose-agtig. Så det var spændende at skulle spille så sart. Det havde jeg ikke rigtig prøvet før. Og så ændrede manuskriptet sig. Så blev det til Siret her til sidst. Men jeg tror, jeg havde sagt ja, hvis han havde spurgt, om jeg ville spille en gummistøvle. Altså, fordi jeg er meget glad for Christian. Jeg savner dig. Jeg har savnet dig. Har du? Ja, det har jeg da. Siger, der sker der. Siger jeg. Undskyld, jeg bliver bare lidt overvældet. Ja, det er klart, jeg har gået tænkt sådan på os. Hvad tænkt? Du er glad. Og jeg er glad. Ja, det er det.
Jeg kan godt være glad hele tiden, jo. Det er pissesvært at være skuespillerinde og være 39. Fordi rollerne er der ikke så mange af, og man skal opfinde sig selv igen. Så må man opfinde sig selv til at være Danmarks svar på, altså Helen Mirren, Judi Dench. Jeg synes helt klart, at jeg er meget med mig selv nu, end jeg var, da jeg var 30 bare. Jeg står ved min tossethed. Altså, det er okay, at jeg er lidt bipolær. Jeg får det bedre med alderen. Men det er jo ikke ens betydende med, at jeg ikke har kriser. De ser bare anderledes ud.